Og action. Og velkommen. Velkommen til Mokko TV. Jeg er John, og god fredag, god weekend. Det er så blevet fredag nu. Fredag den 6. marts, klokken 10:10. Jeg har ikke sat mit vækkeur til. Men jeg vågnede da 9:30 eller sådan noget. Så jeg er i hvert fald ikke vågen kl. 11 eller 12 eller sådan noget. Yes, men jeg tænkte på, min gamle mor fylder snart 75. Jeg tænkte på lige at, også mens jeg har penge, lige få købt et fødselsdagskort. Jeg skal også have købt sådan et quick-brevs frimærk til kortet. Fordi hvis jeg bare sender til normal post, så tager det jo en uge eller 14 dage før mit brev kommer. Så jeg bliver nødt til at sende det som quick post, og så også stadigvæk 2 dage før. Selvom de siger, at jeg skulle komme dagen efter, så nok altid. Så tror jeg lige gør det, så den der ravioli, jeg spiste i går, jeg købte sådan en dåse ravioli i Lidl. Jeg kunne godt tænke på, at jeg lige købe 2-3 dåser. Men nu skal jeg så ikke købe så meget mere, fordi det var mine lommepenge, jeg går og bruger. Men jeg har en medister, jeg vil stege det til i dag, fredag, lørdag og søndag. Jeg vil stege den her del i 3 dele. Og masser af kartofler, så jeg skal spise de her først. Laver kartofler til 2 dage. Og det var mit løg. Jeg har jo alt det der suppe. Skal huske at få lavet det der suppe. Køb en pose friske løg, det kunne jeg. Hvis jeg skulle købe noget i Lidl, det er fredag, lad os lægge hårdt ud med en lille tår cola. Jeg skal ikke have et kæmpe glas, fordi jeg tænkte på at komme afsted. Og få det her ordnet. Altså lige pludselig har jeg brugt mine penge. Det er altså kun den 6. marts nu. Jeg tænkte, lad os lige få købt det der. Det er jo alligevel 50 kroner. Eller mere. 30-40 kroner for et kort, og så 25 kroner til sådan et quick post frimærk. Yes, skål. Nej, fordi så har jeg har kortet, og så kan jeg sætte frimærk på og skrive adresse. Så er jeg klar, og så hvis jeg bliver syg, så kan jeg lige komme hen til postkassen og så skal jeg bare ind til postkassen og poste. Lad os bare lukke her. Mens jeg går, bare jeg vil få det ordnet nu. Så vil jeg se Netflix. Men jeg uploader ikke det her endnu. Jeg vil bare sådan videre nu. Ellers skal jeg til at opleve, hvor jeg bor. Yes, så får jeg et andet problem med min opleve. Så skal jeg til at bruge en halv time på det. Det gider jeg ikke nu. Nu er jeg bare ud af døren. Yes, jeg skal have fat på det fødselsdagskort. Jeg hævede jo 800 kroner på min kasker, det er jo Mastercard. Det er de penge, jeg går og bruger nu. De penge, jeg havde tilbage af mine regninger, det er jeg brugt for lang tid siden. Men jeg har lavet budget i går. Jeg kan lige, altså de beløb, jeg kender, kan jeg betale til fri. Så men ikke hvis der kommer et eller andet sejlklub, 900 kroner eller 1000 kroner, så skal jeg til at finde ud af det, så skal jeg tage penge på min kasse, det er afvist. Ved du hvad, det gider jeg ikke at tænke på nu, fordi nu er det bare, at jeg får købt det der kort. Hvis vi tager 200. Nej, lad os få købt det kort. Yes,
følte mig forkølet i går, og jeg har lidt bedre dag, men det svinger så meget, hvordan jeg har det, så jeg må få købt det kort og frimærke, mens jeg ikke er sådan syg nu, fordi hvis jeg bliver syg, så har jeg det hele kort, og så skal jeg bare cykle til en postkasse. Post, det der kort, det kan jeg godt, selvom jeg er lidt syg, kan jeg godt blive cykle til postkassen. Og hvad er det bare godt og trist, som det plejer. Men kan I have en god fredag? Jeg tror ikke, jeg kører American Truck Simulator i dag. Jeg er så ikke droppet med at køre. Jeg skal bare lige have, jeg har gjort det i rigtig mange måneder. Jeg trænger til en pause, og jeg følte mig lidt småforkølet i går og forgårs. Vejret er bare trist og gråt. Trist og gråt og koldt, det kan det blive ved med at være helt marts. Yes, sko på det. Der er jo Danmark, sådan der kan være at være Danmark. Det var 2 måneder, og det er gråt. Så det er ikke særlig rart, men det ved jeg ikke, om man kan gøre ved det. Jeg er jo bor her, da jeg er jo vant til det. Men rart synes jeg, det er ikke, der er. Det er jo bare flere uger og kun gråt vejr. Det er også folk, der kommer fra de varme lande og Thailand og sådan nogle ting. De er vist dybt chokeret over, at jeg har set om sådan nogle thailændere, der kom til, til Thy. Sådan nogle thailandske kvinder, der gifter sig med mænd. Og på Thy, der var en af dem, man kunne fortælle bare, hvordan det danske vejr var. Det var bare gråt altid. Men det vender mig så til, så jeg jo, det gør man. Jeg yes, skal. Det vender man så til. Man tænker ikke på, at der er steder i verden nede i Asien, eller kan der være mest fantastiske smuk vejr nu. Der er palmer og blå. Blåt hav, sandstranden. Palmer og alt muligt lækkert vejr. Jeg har ikke, det har jeg ikke oplevet rigtigt. Sådan nogle ting. Så jeg kender kun det her. Det er triste vejr om vinteren fra Danmark. Men lige pludselig ved jeg, lige pludselig slår det op, og så skinner solen lige pludselig 2-3 dage. Så. Men ja, det tror jeg, jeg vil gøre. Jeg tror ikke, jeg kunne ture, men jeg tager alligevel mit kamera med her. Man ved jo aldrig, om jeg kunne ture. Yes. Men kan I have en god dag også. Jeg uploader det her, når jeg kommer hjem her. Godt.